Jeg står oppe i en vinmark i det øverste del af Penedès, Alt Penedès, som man kalder det. Vi er omkring 650 meter oppe, hvor sletten dernede den er cirka 200 meter over havets overflade. Har endnu ikke høstet. Det er Merlot-druer, det her. Og det er dernede på sletten. Og det er der af en årsag. Det her det er en vinmark af Merlot. Og Merlot, det høstes ellers normalt forholdsvis tidligt. Men grunden til, at det endnu ikke er høstet heroppe, er der simpelthen er koldere på grund af højden. Der er både mere vind, men også og som regel 2-3 grader køligere, specielt om natten, end der er nede på sletten. Så når en vinmark den modner langsommere, hvordan kan man så smage det? Se, det der sker, det er, at man får en større koncentration af de fine smagsstoffer. Man får måske lidt mere elegante vin, lidt mere kølige vin, lidt mere spændstige vin. Hvor nede på sletten, fordi de modner hurtigere, så vil man få mere kraft, man vil måske få mere saft, men man vil savne den elegance, som man har på højt beliggende vinmarker. Så det er mere finesse-drevet, det er sådan lidt ballerina-agtige vin, siger det ofte, men super, super spændende i modsætning til dem nede på sletten, som bare er en anden stil. Jeg står her i hjertet af regionen Piemonte, hjemsted for Barolo og Barbaresco-vinene blandt andet. Regionens navn på italiensk Piemonte betyder pie, fod, monte, bjerg, og den ligger simpelthen for foden af Alperne, man kan se rejser sig op herovre bagved. Regionen er meget, meget speciel, og den får sin typicitet igennem en kombination af jordbundsforhold, klima og de druesorter, man bruger her. Den ligger forholdsvis højt, så man får sådan noget vind, der strømmer op igennem bakkerne her. Og så har man en meget, meget leret, kalkholdig jordbund, nogle steder med lidt mere jern i, som giver en hel masse forskelligartede smage i druerne og en masse kompleksitet. Samtidig så har man en hel masse bakker, som man kan se herovre bagved, og der danner så tit og ofte tåge ned i bakkedragene her, specielt her med efteråret i høsttid. Tåge på italiensk hedder nebbia, og hoveddruen her i området hedder Nebbiolo. Den har simpelthen taget sit navn på grund af den her tågedis, der ligger her i bakkerne om morgenen. Så simpelthen de mest unikke steder i verden, hvis man taler om det, som vi på vinsprog kalder terroir, netop samspil mellem klima, jordbundsforhold og druesorter. Australsk Riesling fra en legendarisk producent, som hedder Château Tanunda. Se, ordet chateau er noget, vi forbinder med Frankrig. Det ser man ikke særlig tit på en australsk vinetiket, men det her det er et reelt chateau-slot altså. Se, der skete det i omkring 1850 i Europa, at man havde phylloxera-plage, vinlusen, som spiste alle vinmarkerne. Så de her 3 tyske herrer, som skabte Château Tanunda, rejste ud fra Tyskland for at lede efter et andet sted at lave vin, hvor man ikke skulle kæmpe mod den her plage. De ender i Barossa Valley, og i 1890 der bygger de et bayersk inspireret slot, som fungerede nærmest som en skole for Australiens vinmager. Nogle af de mest berømte personligheder igennem Australiens vinhistorie, rent vinmager, er uddannet her. Så går slottet i forfald. Det når lige at blive udnævnt til australsk kulturarv faktisk, men så mister man interessen for det. Indtil for ganske nyligt, faktisk i 1998, hvor en familie, som hedder Geber-familien, de købte det og igen begyndte at producere vin og er ved at renovere slottet. Det er et fantastisk, fantastisk projekt, som kommer til at tage lang tid. De var så heldige, at der stadigvæk var nogle af de gamle marker tilbage. Rieslingen her er ikke helt gammel, men de er omkring 50 år gamle marker, men de har nogle marker, som er over 100 år stadigvæk fra den gamle epoke af Château Tanundas historie. Australsk Riesling dufter anderledes end europæisk Riesling. Det er en lille smule mere stenet, det har mere petroleumsduft, selvom det ikke er gammelt. Og det smager. Er langt mere solskin end tysker og østrigsk Riesling gør, fordi Barossa er et varmt sted. Varm, lidt højere alkohol, lidt mere kraftig vin, en helt anden type af Riesling end i Europa, men super flot. Nogle gange, når man kigger på en vinetiket, så kan det være vildt forvirrende. Der står alt muligt, nogle gange brugbar, andre gange fuldstændig unødvendig information på. Der kan stå en hel masse forskellige ting, men der er nogle ting, som kan være rigtig gode at lige lære at læse. Hvis vi tager den her som eksempel, så har man som regel vinhusets navn heroppe. Så har man druesorten, i det her tilfælde Chardonnay. Så har du en årgang, 2014, og så har du noget, der står DO, som på spansk står for Denominación de Origen. Det er et registreret, et geografisk afgrænset område. Som regel vil vine, hvor der er DO foran, i dette tilfælde i Chile, være af en vis kvalitetsstandard. Hvis man så vender den om, så har den alt det sædvanlige om alkohol og sulfitter, som de skal have. Og så er der også en lille historie omkring vinen. Men på den her, der står så heroppe Wild Fermented.
Og det er en af de der ting, som er ved at blive lidt småtrendy i vinverdenen, nemlig at bruge naturgær i stedet for at tilsætte gær. Og det vil nogle gange give en lidt mere levende, spændende vin. Det er jeg sikker på, at vi kommer til at se mere og mere af. Tit og ofte, når man ser vine på et butikshylde eller et blad, så har de stjerner, de har drueglas og de har point. Betyder det noget? Kan man bruge det til noget? Kan man stole på det? Gør det, at vinen er bedre, at den smager bedre, at du kan lide den? Tja, lad os prøve at se på det. Tag sådan en som den her for eksempel. Italiensk vin, stiller den lige her. Den har fået 4 stjerner af Berlingske, 93 point af Wine Enthusiast. Det er endda et Smart Buyer Wine Spectator. Så har den fået 4 glas i Politikken, alt muligt andet. Jeg vil sige, at hvis så mange store medier er enige om, at det er en god vin, så er det en god vin. Hvis de endda er enige om, at den får 4-5 glas, 93 point, alt muligt andet, super godt, stol på det, det betyder, at vinen smager godt. At den så oveni har fået, og det er endnu vigtigere, på Wine Spectator, som er nok noget nærmest det mest anerkendte vinblad, der findes, de har givet den endda en smart buy. Så det betyder, at det er kvalitet til prisen oveni. Tit og ofte så ved man ikke, om 93 point ud af 100, om det er bedømt i forhold til prisen, eller det er bare kvaliteten. Så hvis en vin har fået smart buy, best value, et eller andet i den stil af et stort anerkendt blad, stol på det. Jeg vil absolut gå ud og købe de her vine, fordi de betyder noget. Hvis vi tager den her for eksempel, Vigorello, har den fået 92 point af Robert Parker. Den har fået sølv af Decanter, 4 glas i Politikken. Igen en vin, som har fået høje point. Alle sammen store, kendte medier. Det er en anden ting. Medierne, hvis det er store medier som Danske Medier eller Robert Parker, Wine Enthusiast, Wine Spectator, store anerkendte medier, jeg vil stole på dem absolut altid. Og igen, hvis en vin har fået fra flere medier, de er nogenlunde enige, det betyder virkelig, virkelig noget. Sidst men ikke mindst, så har vi så sådan noget som medaljer. Guld plejer jo at betyde kvalitet, men jeg vil være lidt mere påpasselig her, fordi der findes utallige vinkonkurrencer. Reelt set så sætter man sin vin ind, så bliver den blindsmagt af et panel af dommere. Og det er alt sammen fint nok. Jeg ved ikke, hvilke dommere, der har siddet og smagt den. Hvad for en smag har de? Er det min smag? Hvordan og hvorledes? Så jeg vil absolut gå efter point, drueklasser, anerkendte medier. Og specielt, hvis der er flere medier, der er enige om vinen. Så gå ud derud, stol på pointene, brug dem til noget. Det er en virkelig, virkelig god guide i den her store vinjungle. Hold øje med næste afsnit her på Føtex.dk, vores egen vinkælder.